Og velkommen til. God aften, de damer. Og velkommen til alle sammen. Skal jeg lige skrue ned på mig selv herovre, sådan. Så. Halløj, halløj. Og god aften med jer. Skal vi lige have styr på, hvor vi er henne med vores kamera her. Sådan. Ja, det var da hyggeligt. Der er to fra samme by her. Hva? I må lave en skrabklub. Det kan da ikke være anderledes. God aften. Og velkommen til. Ja. Og det var godt, Helle. Det kan jeg godt forstå, det der. Man kunne også lave nogle fede små tags ud af det der smatteri der, ikke? Og studenter tingene til at hænge på roserne. Ja. Jeg har også badehusene fra Marianne. Jo, jeg skal på ferie. Det skal jeg nok. Jeg skal lige arbejde lidt i morgen formiddag. Til over middag en gang. Og så begynder jeg at pakke lidt, og så kører jeg. Det er den, der hedder Mika. Den her. Skal jeg finde den her? Her var den. Skal jeg lige finde den rigtige også. Der var den. Her, Mika Spray. Man køber den i en pakke med tre stykker. Distress Mika Spray. Det er den, jeg har brugt. Der er sådan tre i en pakke med sølv, guld og bronze. Har man den anden her, så kunne man jo eventuelt tynde den lidt ud og bruge den. Kan man da forsøge med. Ja. Se om det kan du. Er den svær at få fat i, Mika Sprayen, eller hvad? Nå. Jeg tror da, gavlhuset har den. Ellers så må man bestille den, og så vente på, at den kommer. Okay. Ja, det er jo ærgerligt. Det er også et gammelt produkt, så det kan være, at det ikke er så populært mere. Jeg har flere af sådan nogle Mika Spray. Så den findes i forskellige udgaver. Udover dem der, I har set der. Nu skal jeg lige prøve at finde den frem. Ja. Hvis jeg kan det. Jeg har sådan nogle gamle æsker her. De er vildt støde med ting i.
der har jeg nogle flere Mika spray. Jeg har en, der hedder Perle, det kan være, jeg skal hive dem frem. Og jeg har en, der hedder Blolly, og en, der er gul. Og så findes den i den, I så der. Nu skal jeg prøve at finde dem. De andre to. Hvis jeg kan det. Uden det hele, det vælter her. Sådan. Ja. Sådan ser det ud. Så der findes faktisk 6 af dem. Det her, det er Wendy Vekas. Nej, det er gammelt. Det er mange flere år gammelt. Det her. Men det er jo gerne sådan, at tingene, de kommer lidt op i... I kan se, den her, den er blå. Og når jeg sådan lige ryster den, så kan I se, at det blå, det forsvinder lidt i. Og så er der en gul. Og en perlemor her også. Og de er fra Wendy Vekka Mika Spray. Og jeg tror også, der er nogen fra Dilutions. De her tre er fra Tim Holst, eller det er fra Ranger, ikke? Og der er der Tarnis Brass, Antik Bronze, og så er der den her Pewter eller Tin, og de er jo i en pakke, dem her. Nej, du skal nok fortynde den her. Hvis du bruger den her Distress Spray derinde, så skal du nok fortynde den meget vand, tænker jeg. Rigtig meget vand. Fordi det er noget tyndt noget, det her. Ja. Men jeg håber da ikke, det er udgået. Fordi prøv at se, hvor lidt der er tilbage i den her. Så. Jeg håber da, at det... Ja, det bliver ved. Nå, men det var tidsspring. Det skal vi slet ikke lege med i dag. Sådan i hvert fald. Det er godt, det kan være, at vi kan komme lidt perlemor på. Det er vandbaseret, ja. Ganske ufarligt. Der står ikke så meget om, hvad der er i det. Andet, at man skal ryste godt. Og så skal man huske at vaske den der tuden, ikke? Ja. I aften vil jeg lege med det store tak her. Dem har jeg skåret et par stykker af. Og det er det store tak i den her samling her. Og jeg har skåret det i akvarelkarton. Så kan du bare se den sidste film. Pia fra søndag morgen. Der bruger jeg det. Men det skal vi komme lidt perlemor på den her. Men jeg ved ikke, om den der perlemor, den fås mere. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det kan være. Mit gæt vil være, at de her kan fås hos hobbyboden. Fordi hun har hende der Wendy Vekka der. Så hvis I søger på hobbyboden og så Mika spray her, så tror jeg, den går. Den med studenterkortet, ja. Det er rigtigt.
så har jeg og skåret et smalt lidt her. Jeg ved ikke, om vi får brug for det, men så havde vi lidt ekstra et her. Men jeg har skåret to, fordi jeg har et til at farve på, og så har jeg et til at lægge bagpå her, når vi er færdige, ikke? Så vi får et skrivefelt, så de bliver altid så beskidte, dem her, ikke? Så det gælder altid om lige at lave to, så man kan sætte en pæn en ind bagved. Ikke? Så den her lægger vi væk. Den ene her, så at det ikke bliver beskidt. Så er et stykke ekstra akvarel, hvis vi skal bruge det til noget. Og så har jeg i Rema fundet nogle søde servietter. Med en lille hare på. Og den synes jeg faktisk var så sød. Og nu kan jeg ikke finde alle mine servietter. Jeg kan kun finde den her, jeg har klippet i stykker. Og de her, de er to lag. Så man skal lige sørge for at tage det bagerste lag af. Ikke? Sådan her. Se. Sådan. Man skal skille det med. Fordi vi skal kun bruge det lag her med selve trykket på. Ja. Det er det, vi skal bruge på vores kort her. Sådan. Ikke? Men I kan se, der kan faktisk blive ikke mindre end fire kort ud af en serviet. Har du lige købt den her? Jamen, de er også så søde. Ja, det er bare så forfærdeligt, fordi jeg kan ikke finde resten af bunken. Jeg ved ikke, hvor jeg har lagt dem hen. De var til en tier nede i Rema. Dem her. Og de var vildt søde. Jeg tænkte straks, at dem må vi komme på et kort eller noget andet. Så nu kommer vi den på et tag. Og så håber jeg, at jeg finder resten af stakken af servietter inden påske. Ja. Så har jeg selvfølgelig, I kan se den, i den her, der er lyserød og lyseblå. Ja. Der har jeg fundet lidt frem her i de farver. Sponge sugar og tumble glass. For at undgå alt for mange spørgsmål om farverne, så er de her tumble glass og sponge sugar. Og jeg har også fundet dem i de stress ink her, ikke? Sådan. Så har jeg taget noget crackle paste med. Synes jeg, vi skulle bruge crackle den her gang. Så har jeg en stencil. Jeg ved ikke, om vi kommer til at bruge den. Men det er sådan en, jeg har fået i gave. Og der er nogle påskeæg på. Og det kan godt være, at vi lige kan lave lidt af dem. Den kan altså ikke købes nogen steder. Ja, det ved jeg ikke, om den kan. Men så hedder den det deroppe. Står heroppe. Hvis man gerne vil købe den hos Rinke. Men jeg ved ikke, det er en, jeg har fået i en gave en gang dernede fra. Danke står der her. Så jeg har nok brugt nogle penge. Skal du til Rema? Ja. Så. Nu ser vi lige her, så tog jeg sådan nogle dots med her, hvis jeg skulle bruge dem. Og jeg har et alfabet med her, hvis der vi skal skrive god påske. Det tror jeg, fordi det der, det kan ikke rigtigt. Jeg tror, det skal stå lidt anderledes. Ja. Så det her, det er over fra Gummiapan. Og den her, den er op fra Kabox. Jeg var ved at tælle mine alfabeter, fordi jeg var ved at overtale mig selv til, at jeg skulle have de nye der fra Tim Holst.
Og der kom jeg, så satte jeg mig til at sætte mine alfabeter over på eller magnetark. Og så kunne jeg tælle, at jeg havde 15 forskellige. Det er nok fordi det er lang tid siden jeg har købt den måske. Jeg ved det ikke. Det kan også være låg fra en anden. Det kan du ikke helt regne med, vil jeg sige. Så det er ikke helt til, det kan du ikke helt stole på, hvad der står her på. De nye pasten nu om dagen, de er også en del dyrere, end de var bare for et halvt år siden, vil jeg sige. Så. Der sker en del med priserne fra USA og fragt og sådan noget, vil jeg sige. Det bliver ikke billigere. Tror du, jeg var til at stole på? Alfabeter med bogstaver. Men der kan godt være kommet en byt eller et låg fra en anden her, for eksempel et låg her. Det kan godt være. Jeg bruger de her bøtter til alt muligt mærkeligt. Ja. Jeg kan rigtig godt lide de her bøtter her. De er rigtig gode til alt muligt. Så jeg har alt muligt i den. Så jeg bruger rigtig meget af det her pasta. Ja, i England skal man ikke købe fra. Man skal holde sig inden for EU. Men sådan er det jo lidt. Godt. Nu skal vi til at prøve at se, om vi kan få det her lim fast. Og der laver vi lige et trick her med at få ham, den her hare revet ud herfra. Hvis man bruger en vandpensel, eller en pensel med vand, det er ligegyldigt, om det er sådan en vandpensel, eller det er en almindelig pensel, og så kommer vand på, og så kan man sådan ligesom tegne her rundt om det, man gerne vil have. Ja? Sådan. Så er det meget nemmere at rykke det i stykker. Sådan her. Og så rykker jeg det lige præcis der, hvor jeg har tegnet. Ikke? Og så får jeg sådan en sød, flosset kant her. Ikke? Det er sådan en god måde at gøre det på. Nej, vi er ikke kommet ret langt. Vi er lige startet. Så. Prøv at se, om jeg lige kan flosse lidt heroppe for oven også. Så. En lille perle der. Så. Så. Så er det lidt flosset der for oven også, og så laver vi det lidt flosset for neden også. Det behøver man jo ikke, hvis ens serviet her, den passer til hele ens stykke karton her. Vel? Sådan. Men det er altså måden at gøre det på. Det er, at den gule, den kan lime til, du skal lægge mærke til det, der står hernede. Papir til papir, den her. Og den er mat. Den gule, den kan lime til alting. Den her, det er bare sådan en til papir ting. Det er det, der er forskellen på den. Så er der også nogen, der kan krakkelere, og der er nogle andre forskellige af de her Mod Podge. Der er rigtig mange af dem. Så men lige til det her, det er lige meget, hvad for en I bruger. Det er lim, det er decoupage-lim, det her. Eller lak-lim. Det er lige meget, hvad I bruger. Men det er simpelthen lim på. Og det er meget flydende, det her. I kan se, det er sådan en tynd flydende lim. Ja?
Det er nærmest sådan i konsistens, ligesom en lidt tyk sød mælk, eller sådan noget lignende. Ja, den kan du sagtens bruge. Den, det skal du ikke tænke på. Så kommer jeg lidt min pensel her ned i. Og så kommer jeg lidt på her. Sådan. Så. Nu skal jeg lige her, se her, hvor meget jeg har dækket ind her. Sådan. Og så kommer jeg min kanin på, eller hare, eller hvad det er, ikke? Kommer jeg på sådan her. Og jeg passer på her ovenpå. Jeg begynder ikke at komme lim her ovenpå endnu. Nu skal jeg lige have lim her nede under. Ikke? Og være sikker på det. Sådan. Og jeg passer lidt på her i kanterne. Ja. Sådan. Og så tørrer jeg det lige. Så den får lidt lim her i kanterne. Ja. Så. Og så finder jeg lige min tørrer her. Har du også købt de her servietter? Jamen, de er ikke bare søde. Det synes jeg, de er. Jeg kan bare ikke finde resten. Jeg kan kun finde den ene her, jeg har taget fra. Og så er resten blevet væk. De er forsvundet. Men sådan er livet jo nogle gange. Jeg finder den nok, når påsken er over. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor jeg har lagt dem, men... Sådan. Så er det klart. Nu tror jeg lige, jeg skal finde noget andet her også. Jeg skal lige finde mine crayons i de samme farver, som jeg havde fundet det her i. Her er den her i. Det var ikke sponsjukker. Prøv lige at hænge på her. Den er hernede, tror jeg. Sponsjukker. Og så den der lyseblå, den er her, tror jeg. Hvis jeg lige... Tomber glas her. Jeg tror, det er det mere, jeg skal have gang i. Ja, påske han er gemt. Jamen ja. Det er bare lidt ærgerligt, ikke? Nå, vi kommer, nu skal jeg lige have den her. Den er vigtig. Den kommer i vand, så jeg ikke får det her lim til at blive her i forever. Så er min pensel ødelagt. Ja, ikke? Så det er lidt vigtigt. At jeg lige får den sat over i noget vand herovre. Sådan. Og så ved jeg ikke lige med de her æg. Jeg tror egentlig bare, jeg vil have noget krakelering på. Gjorde du det? De er helt vildt gode.
Han er så sød, den der hare der. Man får godt nok lige et blik, men men sådan er livet jo nogle gange. Nå. Det kan godt være, at vi lige skal sætte de der påskæg ned i kanten. Ja, tager lige min krakelerings her. Og så prøver vi at lægge de her påskæg her. Jeg ved ikke, om jeg kan få den sat nogenlunde. Så. Og så holder jeg lige godt i tækken her. Mens jeg løfter den der op, så har jeg nogle påskeæg ned ad kanten der. Der haren, den er fra Rema. Det er simpelthen nogle servietter fra Rema. Nu kommer jeg noget krakelering sådan rundt i kanten her. Ikke? Fordi det kan jeg godt lide. Det er simpelthen servietter fra Rema. Det ser sådan her ud. Ja? Paint det blæk. Og paint det maling. Og spray det er blæk. Ja? Det er flydende blæk. Kan man sige. Og paint det maling. Så det er sådan lidt forskellen på det. Så. Så. Så gemmer vi lige resten af det her. Og så kommer vi den her over i vandet også. Ja, Sanni, det kan man ikke så godt, fordi akrylmaling, det er jo sådan lidt, det er jo vandafvisende. Hvorimod blækken her, den er jo, den er vandbaseret, ikke? Så der er ikke, det er ikke så meget ved at bruge den sammen. Nu tørrer jeg lige det her. Så vi kan få det til at krakelere. Så paint det er akrylmaling, ikke? Så det er jo vandafvisende. God aften, Charlotte. Så, kan I se, hvordan det krakelerer? Kan I se det? Det tror jeg godt, I kan. Ja. Ja, de hakker i hvert fald ikke her hos mig. Ja, men det er jo alt efter, hvad man har beskæftiget sig med. Så.
og det er principielt ligegyldigt, hvad man bruger på det her tag her, om du bruger maling eller spray, eller jeg tror, jeg vil lege lidt med de her crayons i dag. Det er ikke så tit, vi bruger dem. Så dem bruger vi lidt i aften, tror jeg. Det gør jeg, når det er sådan, jeg lige får min printer tilbage. Den har min datter lånt. Så den skal jeg lige have hentet. Men indtil videre, så har jeg ikke nogen, så har jeg ikke lige nogen printer at printe nogle billeder på. Så det gør jeg nok her efter påske sådan. Ja, det kan jeg sagtens hælde. Nej, det er det. Susanne, der er nogen, der vil betakke sig på at få hjælp af mig, så vil jeg sige. Nej. Sådan er det jo så forskelligt. Vi er jo heldigvis gode til andre ting. Så kan I se, hvordan det ser ud. Sådan i kanterne rundt, ikke? Og mine fingre. Og så kan vi begynde at farve dem. Nu har jeg fundet mine crayons frem. Har man maling, kan man også bruge det. Oxid tror jeg også duer. Jeg ved ikke lige, hvordan det her det virker på, på noget af det her. Men det er jo ikke andet at prøve det. Jeg er ikke sikker på, at det er så godt. Vi kan prøve at gøre lidt sådan her. Så prøver vi lige. Fordi jeg tror, det er lidt vandafvisende, det her, vi har kommet på. Så ser vi lige, om vi kan få det til at tørre. Det er ikke sikkert, vi kan det. Når man bruger for meget af det der lim der, så kan det godt være svært at få blækken til at tørre ovenpå. Her der går det så meget fint, synes jeg. Så det kunne man godt gøre, hvis man ville, ikke? Ja, æggene er revnet. De der harer der, du må i Rema så. Og hente nogle servietter. Okay. Men det er jo ret nemt kort lige at lave det her, vil jeg sige. Der er ikke meget fest i det. Men nu tager jeg lige crayonen her. Crayons her, det er jo sådan lidt mere pigment, end det er... end det er vand. Det er meget tørstof, det her. Ikke? Så der kan man komme sådan lidt på heroppe. Så kan man komme noget vand på. Sådan. Og så kan man tage sine fingre. Og så kan I se, så kan jeg ligesom få den blå ned i de her krakeleringer heroppe. Ikke? Sådan. Så ser det sådan her ud. Og det synes jeg jo sådan set er meget sjovt. Ja. Okay, vi også skal have fundet en brun lige en. Se om jeg kan finde den, der hedder Vintage Photo. Den tror jeg, den passer til det der. Den var lige her. Det var første hug. Det var heldigt. Jamen det går sådan set meget godt på det her. Se, det tørrer meget godt hernede. Så det skal nok gå. Man kan bruge hvilken som helst lak, limlak. Har man råd til det, så kan man også bruge den her fine en. Det hedder Distress Collage
medium. Men hvilken som helst dekupagelim vil virke. Så hvilken som helst lim vil virke, tænker jeg. Kommer vi lidt brun på der. Og så vand på. Og så ens fingre, ikke? Det er altid det bedste værktøj. Man kan også bruge en vådserviet, hvis man ikke har lyst til at få beskidte fingre, ikke? Men det vil vi gerne. Altså have beskidte fingre. Sådan. Jeg prøver ligesom at lave krakeleringerne i den farve, der sådan ligesom er udenom, ikke? Crayons er fantastisk til lige præcis det her. Herover vil jeg egentlig godt have lidt mere af det her. Jeg tager bare min ink her. Og så vil jeg godt have lidt mere lyseblå her derinde fra. Kan I se? Der vil jeg godt have lidt lyseblå herude. Så laver jeg lige lidt lyseblå her og lidt vand på. Sådan der. Og så prøver vi at se, om vi kan sådan ramme her. Okay. Sådan. Så. Det var ikke meget, vi fik ud af det. Er der mere farve på her? Sådan. Sådan. Så kom der lidt mere på. Kan I se det? Så får jeg også sådan ligesom kaninen til at falde lidt bedre i, eller haren. Sådan. Sådan. Så kan vi lege lidt mere med de her crayons. Og så den lyseblå heroppe. I kanten heroppe i det lyseblå, ikke? Sådan. Så der skal vente til at flytte med de her crayons, ikke? Man kan ikke bare sådan flytte med dem uden. Har man de andre der, de der, hvad hedder de? Nu skal jeg prøve at se, jeg har vist en helt stak af den her. De er her. Og dem her ved jeg, der er flere af jer, der har de her gelatos. Fordi dem har I fra, når I laver blomster. Ja? Dem, der laver de der, hvad hedder de, fumeralblomster. Så kan man også bruge dem. I kan se, det er lidt det samme. Ikke? Farverne er ikke helt ens, men de kan lidt det samme, dem her.
Nu skal jeg se, om jeg kan... Hey. Vand på, og så kan den også. Hey. Så har man lidt det samme her. Gelator sidder de. Det er rigtigt. Fedt farver. Ikke? Hed de i gamle dage. Før de fleste er født. Der kaldte man dem fedt farver. Der er alt muligt. Der er det samme. Ja, det er nemlig det, det hedder nogenlunde det samme. Eller det er det samme, der er smuttet på nogle forskellige dåser. Sådan er det lidt. Okay. Se, så ser det sådan her ud, vores tak. Okay. Jeg synes sådan set, det er meget sødt. Måske skal vi have lidt mere på de der påskeæg herinde. Så de bliver lidt mere synlige. Okay. Så. Så. Sådan. Hey. Det, der er så fantastisk med det her distress, det er bare, at farverne de matcher. Det er sådan set, det eneste. Fordi de her, de er fuldt lige så gode. Jeg tror bare, de dyre dem her faktisk. Men der var engang, der var det de vigtigste at have i verden. Ikke også? Og jeg har da også en... Jeg har heldigvis ikke en voldsom portion, men jeg har da en del af den. Ikke? De fås i alle mulige farver, kan I se her. Også i guld og sølv, ikke? Og det er jo lidt sjovt, at der er guld og sølv i den. Så det er jo altid noget. Det er der også i distressen. Der er også guld og sølv og kobber. Den her er der så også hvid i, og hvis man lige skulle få lyst til det. Ja, det er lige meget, hvor det er. Men det er lidt ligesom med tingene, ikke? Det er ligesom stamping op. Det er altså rart, at man ved, at den lyserøde, den er den lyserøde, fordi det er det, den hedder, ikke? At tingene matcher, ikke? At den der sponge sugar, den der sponge sugar, den der sponge sugar, det er den samme. Det er sådan set det eneste, der er fantastisk i det. Oh. Nu skal vi så have nogle bogstaver på, tror jeg. Hva? Vi skal skrive god påske på den. Og det tror jeg, vi gør med sådan en. Og så skal vi have fundet nogle... Det var i hvert fald ikke den rigtige lyserøde. Måske jeg har en her, der er lyserød. Jeg tror ikke, jeg er ved at blive tør for noget af alt det her karton her. Og den her, den er ved at blive tør. Det er simpelthen en katastrofe. Uden lige. Her er der noget lyserød. Her. Kan I se? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, Pia. Ja, oliekryt, det er lidt det samme. Det er nemlig rigtigt. Ja, der er mange muligheder.
Jeg synes, den her den er lidt for skarp til det, der er den, ikke det? Vi laver simpelthen lige et stykke papir, vi kan bruge her. Jeg havde sådan et stykke ekstra her. Så finder jeg lige den i distress her, der hedder sponge sugar her. Og så finder vi en oxid, så laver vi et stykke karton, der passer i farven. Ja, jeg farver også en selv her. Sådan. Fordi det er da ikke til at holde ud, at den ikke har samme farve. Vel? Så det får den nu. Sådan. Nu har vi vist nok til god påske, og så en eller anden til toppen heroppe, ikke? Sådan. Så har vi den her dej, den er over fra Gummiapan. Skal tage den ud her. Og Gummiapan, det er Aarhus Luna Hobby. Man får fat i det. Der køber jeg i hvert fald altid, når jeg er på besøg derovre. Det her, det er et smukt alfabet. 75 kroner. Jeg prøver at se, om jeg kan tage prisen af, så vi kan se herinde under, hvad det hedder. Ja. Det hedder, der kan I se, der står nummeret på den der. Luna Hobby. Der kan man få ting fra Gummiapen. Ja. Men jeg er tit på hundeudstilling på Sjælland, og så er jeg over at besøge Charlotte og dem i Ringsted, så kører vi til Luna Hobby samtidig. Så det gør vi. Det er altid rart. Så har jeg min lille skærer her, der har jeg jo taget den her fine nye, den her magnetbundplade her, og skåret over. Min gamle magnet, fordi jeg har fået en ny. Og det er en god ting. Fordi det er jeg godt nok glad for. God. Og så skal vi finde P og A. Og en prik. Den er her. Og et S. Og et K. Hvor er det? God påske har vi her. Så ser vi, om de kan du. De er godt nok lidt små, men vi prøver. Vi kan sætte dem på et stykke vellum eller sådan noget lignende. Nu ser vi. Må vi finde nogle større bogstaver. Nu skriver vi et P der, ikke? Og et S der. Hov, det skal vi lige have S'et ud. Magnetpladen, den er fra Farnesen. Jeg ved ikke, om den kan bruges i e-bosseren. Måske.
Den passer i hvert fald i størrelsen som... Den er lige sådan som en af dem til Big Shot'en. Her er en ny en, kan I se. Min nye, ubrugte. Og den passer lige præcis som sådan en Big Shot-plade. Ja. Så det ved jeg ikke, hvad du er i, bossen. Sådan. Det bliver nogle bitte små bogstaver herned til. Ja. Så. Skal lige sætte det hele rigtigt, hva'? Og der var prikken. Den skal vi lige huske. Til året, ikke? Det, der er godt med mange af gummiapans skrifter, det er jo der æ, ø og i, ikke? Æ og ø hernede. Og en prik til året, til ad, ikke? Det er altid rart. Nå, nej. Den er jo fra det mærke, der... Så må man prøve at se, om... Så må I købe den op i gravhuset, der kan man i hvert fald få den. Nu vil jeg lige have lavet sådan en pyntedims herop til os. Og der skal vi jo nok have en blomst, hva'? Skal vi ikke. Det er altid så sjovt med de her hulforstærker, fordi når jeg sådan laver sådan et dejsæt her, så er der jo hul nogle steder, hvor der er plads til ting og sager. Så er det jo med at finde på, hvad man kan stoppe i her, ikke også? Fordi når man laver sådan noget her, så betaler man for størrelsen. Man betaler ikke for, hvor mange dies man får lavet på et stykke metal. Man betaler kvadratmeterprisen på det der stykke metal, man bruger. I det her tilfælde, der bruger man jo sådan et stort stykke metal, ikke? Så hvad der er inde i, det er lige meget. Så derfor så er det en rigtig god idé at fylde det ud med alt muligt sjovt. Ja, for næsten er kun af 5. Nu laver jeg lige to af dem her. Så er der også en til bagsiden. Sådan. Så. Så. Så skal vi prøve at have det her sat nogenlunde rigtigt. Ikke? Uden at det bliver alt for grimt. Nej, den findes kun i A5, tror jeg.
Sådan, så kunne vi jo, når vi nu har snakket om det der med det her Mika-spray, så, eller Mika-spray, kald det hvad I vil, så kunne vi jo godt give de her bogstaver lidt bling. Ikke? Nu skal jeg lige lægge dem hernede. Og dem her. Så kunne vi jo give lidt af den der perlemor, jeg har. Ikke? Nu skal jeg lige have prikken også med. Og de to der, de kunne også få noget perlemor. Nu når jeg har den fine en, der står perlemor på. Den her, ikke? Og som sagt, det er ikke et værk, der er oppe i gavlhuset. Der må man vælge en sølv i stedet for. Det kan man sagtens. Altså man kan ikke se det der mønster, der er i servietten. Det forsvinder. Men man kan godt se, at det sådan er ruffelt. Kan I se det? Men man kan ikke se den der prægning der. I kan se, rundt på servietten, der er der sådan noget prægning her. Det kan man ikke se mere. Det forsvinder. Det skal man ikke tage sig af. Nu prøver vi det her perlemor, så ser vi, om den kan spraye overhovedet. Det kunne den godt. Ej, hvor bliver det fint. Jeg ved ikke, om man kan se det, men det bliver perlemor. Jeg prøver at løfte lidt i. Det kan I godt fornemme, tror jeg. Ja, det bliver sådan lidt perlemorsagtigt. Ja. Prøver vi at tørre det lidt. Uden at det blæser alt for meget væk. Det bliver flot. Nu skal vi til at bruge noget mere af det der. Så. Jeg kan prøve. Jeg har en e-bosser. Jeg bruger den bare aldrig, så den er sat lidt væk i skammekrogen, vil jeg sige. Nej, der, den forsvinder, den der mærkelige prægning der. Så skal vi lige have dem her med herud. Også prikken. Sådan, de bliver vildt flotte. Ja. Den skulle jeg da vist have brugt noget før, den der spray. Den har jeg haft i mange år. Prøv lige at se. Prøv lige at dreje den lidt i lyset her. Jeg ved ikke, om I, kan, I burde kunne se det på et eller andet niveau. Nej, det er svært. Kan jeg godt se. Men det er sådan helt blank, ligesom perlemor. Så skal vi have det sat her på. Og det kan jo godt være lidt svært. Så tager jeg lige den her væk, fordi så har jeg min tern hernede, jeg kan bruge. Jeg prøver lige at lægge den her nogenlunde lige der. Så sætter vi den der, sådan cirka. Og så ser vi, om vi kan få dem til at sidde pænt. Så sætter vi den her herop. Ja. Jeg prøver at zoome lidt ind. Det ville nok være en god ting, ikke? Så kan I måske bedre se det også. Vi finder ud af det. Så kan man også måske bedre se, at de glimter helt vildt.
Så må vi se, om vi kan have det stående i en. E, det skal så være herhen. Og kort. Og så det der S der, det skal altså vende forkert. Det må ikke vende sådan her, det kommer ikke til at passe. Fordi I kan se, der er det nederste, det er mindre end det øverste. Ja. Så vi skal lige have det hele sådan sat, så vi kan se, hvor det skal. Den her skal i hvert fald starte hele herude. Ja, ellers kan det ikke stå der. Ja. Så det må være sådan der. Og så tager vi den her lim med dipsen på her. Og så må vi lime lidt. Så kan jeg se herinde, se over på skærmen, når det står pænt. Skal jeg lige se her. Det skal lidt mere den vej der. Så. Den ligger der også link på under filmen med, til den der metaldims spidsen der. Og se, så starter vi lige herhen. Åh, det var da dejligt, Merete. Det var også en god udgivelse den her gang, hvis jeg selv skal sige det. Og det skal jeg jo. No. Og det her, det skal man altså være lidt omhyggelig med, ikke? Så det står pænt. Ja, hvis man kan det. Det er lidt svært. Hvis man ikke kan, hvis man ikke, så skal man bare sætte dem sådan lidt hulter til bulter alle sammen, ikke? Det er sådan en god taktik. Tak skal du have, Dagny. Du er en ørn til de der link. Så. Sådan. Så skal vi lige have den der på her. Sådan. Så, og så prikken. Der var den. Ikke? Eller bollen over 8. Sådan. Så. Sådan. Så gør jeg lige det. Jeg finder det andet tag.
Distress Inc. er udstolt alle steder, fordi det er fuldstændig umuligt at få fat i det der Distress Inc. lige for tiden. Ja, den er magnetisk. Også linealen. Det er simpelthen det bedste værktøj, det er den her arbejdsplade. Okay. Så kan man sætte alting fast. Okay. Det er en rigtig, rigtig god idé. Nej, den skal se sådan der ud. Kan du se der? Sabine. Du kan se, at alle de der nederste dele, de er sådan lidt... Den er rykket lidt nedad det hele, ikke? Så... Den skal se sådan der ud. Det er sådan lidt underligt, men det skal den altså. Så lægger jeg den på her. Og så finder jeg lige det andet tag, jeg har lavet. Fordi det her er jo ikke pænt på baggrunden, på bagsiden, vel? Det skal jo ikke gives væk på den måde. Så er det rigtig godt at have et mere, som man lige kan lime det på. Ikke? Der tager jeg bare noget Nena lim her. Så jeg får ligesom et skrivefelt bagpå, der er pænt, ikke? Sådan. Jo. Og så sætter jeg den anden blomst på her om bagpå. Så ser det pænt ud på begge sider. Og så vil jeg gerne slutte af med, at der faldt min kaffe. Det var godt, den var tomt næsten. Hva? Jo. Ja, vi skal have zoomet ud igen. Jeg har bare sat bagsiden på, og så har jeg sat den der dims bag på heroppe. Ja. Og så vil jeg gerne slutte af med at give den noget glossy accent hernede på teksten. Så jeg ligesom får den blinget op. Okay. Til hvad, Bodil? Dekopage limen. Her har jeg glossy accent. Glossy accent, det er sådan noget, det er sådan ligesom noget en glasering, som så det ender med at se lige dem her faktisk, når man lægger det på hernede. Er der ikke udsolgt i hampen? Sådan. Det er svært med Distress Inc. lige for tiden. Fordi de har udsolgt i USA faktisk for producenten. Og nu snakker de om, at der kommer en ny farve. Jo, det kunne man sagtens. Den er bare så flydende, Bodil, så det, men det kunne man sagtens gøre. Det her, det lægger jeg lige på hernede. Og der skal et fint lag på. Ikke noget med at spare på det. Sådan.
Det er sådan lidt mælkehvid, når det kommer ud. Og så tørrer det fuldstændig klar op, lidt glasklar. Og så ligner det sådan nogle 3D-puff noget. Ja. Det er lang tid siden, vi har brugt Glossy Accent her på vores kanal. Så nu er det på tide. Nu fik vi lige rigeligt herhen. Sådan. Sådan. Så. Jamen, jeg ved det ikke. Han snakkede bare om i lørdags, om at den kom i næste måned. Altså, det vil sige april. Så det er jo ikke til at vide. Ja, det er kun Kina-varerne. De sidder fast nede i... den her, der skal man sørge for, at der er luft igennem her, når det er sådan, man... inden man lukker den, ikke? Der er ikke nogen, der ved, hvad farve det bliver for noget. Men det er rigtigt. Alle Kina-varerne, de sidder nede i Suezkanalen. På den der tank, der var kørt galt, eller hvad man nu skal sige. Skal vi komme den der på, eller skal vi komme lyseblå på? Det kommer jeg da lidt i tvivl om. Nu skal jeg lige se, om jeg ikke har nogen lyseblå nu. Det kan godt være, det bliver rigtig lyserødt, det der, gør det ikke? Det kan godt være, vi skal have nogle lyseblå nogen på i stedet for. Bare lige sådan, for at det hele det ikke er lyserødt. Eller hvad? Tak skal du have, Andrea. Glaze? Ja, jeg tænker også, det bliver gul eller lilla. Jeg kunne også godt tro noget lilla. Jeg ville jo så frygtelig gerne have en... ja, jeg skal nok lade være med at røre ved min tekst. Jeg ville jo så frygtelig gerne have en grå. Men... nu må vi se. Jeg synes jo, der i allerhøjeste grad mangler en grå. Så jeg skal lige have en mere. Så. Og så noget Ito-garn for eksempel her. Det kunne man også lave lyseblå. Hey. Den her fine garn her. Den er så populær. Den er også super flot. Den kan vi lave noget lyseblå af. Nu skal jeg simpelthen passe på, at jeg ikke får sat mine fingre op i det der. Det er ikke ret lang tid siden, jeg lavede noget med en bossing glaze, er det? Sådan hvis jeg lige... sådan skal huske det, så synes jeg ikke, det er så frygtelig lang tid siden. At jeg lavede embossing glaze. Jeg lavede noget med noget lyserød embossing glaze for ikke så lang tid siden, fordi den står fremme her. Nu skal vi lige have lavet det her lyseblå.
Ja, jeg tror faktisk ikke, det er så lang tid siden. Nu tager jeg lige den lyseblå her, og så sprayer vi lidt på det her ned. Sådan. Og det er bare spraystenen, ikke? Så laver vi lidt lyseblå garn. Selv tak, Alice. Kan I have en god påske? Jeg vil sige, at jeg har lavet lidt film til jer på forhånd, nu når jeg tager på ferie. Og dem skal vi se, mens jeg er på ferie. Så logger vi lige ind, så der bliver film på onsdag. Ligesom I plejer. Og så er der en ekstra en i den her uge også. Jeg har optaget lidt på forhånd til jer. Så det kommer her, mens jeg... Men det hører I mere om. Det kommer her, mens jeg er på ferie. Så kan jeg lige logge ind. Sådan. Ja, det bliver meget sødt, ikke? Så hold øje med kanalen, ikke? Så kommer der noget her i påsken. Ja, men jeg tager lidt arbejde med, tror jeg. Det bliver vist ikke sådan. Det bliver en hund og jeg, der tager på tur. Lige et par dage. Ud omkring. Jeg tror, vi skal ud omkring Jarl Hede og sådan lidt. Den her gang. Og gå en tur. Se, så har vi lyseblå Itogarn. Ej, jeg tror, vi laver det for alle her i påsken, ikke? Og så kan det godt være, at det bliver frøns bagefter. Så når den sådan har vist... Så lægger jeg den over bagefter. Ikke også? Men hold øje med på onsdag. Så skal jeg skal nok være med. Og så... bliver den lagt over for medlemmer bagefter. Og det gør den ekstra også. Så I kan slippe for reklamerne. Så. Så tager vi lige og... klipper dem her over, hvis min saks den nu ellers skulle klippe. Jeg skal i hvert fald vende den rigtigt, ellers så vil den ikke. Sådan. Ja, jeg skal jo passe på mine søde medlemmer her. De skal jo ikke snydes. Det er ikke så glad for at krølle, når man sådan har haft det varmt, men så... Sådan er det. Jeg kan godt sådan ligesom få det til at krølle en lille smule. Så kan man krølle det inden. Ja? Nu begynder I kan se hernede, hvor flot de her bogstaver de bliver. Kan I se det? De bliver sådan, der er sådan... Det bliver sådan 3D-agtigt, ikke? Ikke medlemmer, de skal være der, vil jeg sige. I hvert fald på onsdag er det ligesom det plejer. Det er bare optaget på forhånd.
Og så kan jeg sidde og chatte lidt med jer. Og så er der en ekstra film. Sådan lidt længere hen. Her i påsken. Den er for medlemmer. Men men onsdag er ikke, det er som sædvanligt for alle. Mandag og onsdag er altid for mig. Du må ud og slappes. Det gør den, det ved jeg faktisk ikke, Charlotte, men det kan ikke vare så længe. Vel? Jeg ved, at den forhåbentlig går derover den et eller andet dag i maj, i hvert fald. Der er der hundeudstilling i Roskilde, hvis det ellers bliver til noget. Og så ser vi lige på det. Men om ikke andet, så... snart luk op for det der forsamlingsforbud, ikke, sådan at vi kan være sammen og lave nogle arrangementer. Jeg tænker, at jeg godt kan få lov til at låne et lokale nede ved Luna Hobby, hvis det er sådan, at der er nogen af jer, der vil på kursus. Så kan vi godt lave et kursus. Hvis jeg spørger Carsten pænt, så kan jeg måske få lov til at låne hans fine lokale og holde kursus for nogle af jer sjællændere. Hvis der er interesse for det. Så kan vi gøre det. Men det er jo, det foregår hos... Det skal foregå hos Luna, så. Ja. Og vi skal være i hvert fald 15, ikke? 10-15 stykker. Der skal findes et lokale, Astrid. Så kommer jeg gerne til Sønderjylland. Ej, det er godt med her. Ja, god påske til jer. Vi ses altså på chatten onsdag. Jeg er online, når det er sådan, vi går i luften kl. 20 på onsdag. Ude fra et eller andet sted. Så er jeg for et eller andet sted op i, ikke i Nordjylland, men Salling hedder det. Jeg skal til Ising, tror jeg. Er det ikke noget problem, mestre? Nej. Vi kunne også have kursus på Bornholm. Har I masser af tomme lokaler i Sønderjylland? Men er der nogen, der vil låne os dem ganske gratis, tror I, Merete? Så gør jeg gerne det. Så snart det er overstået med forsamlingsforbuddet der på 5, så kan vi gøre noget ved det. Jeg har min autocamper, den kan jeg rigtig godt køre. Også til Bornholm. Hvis der er mere end 2 mennesker, selvfølgelig. Så jeg har selv hus med, så det er super nemt. Er billedet frosset? Det er fordi, at den snart ikke har mere batteri. Nu fryser den ikke mere.
Den kommer bare og fortæller mig, at nu er batteriet ved at være tomt. Det er fordi, jeg har talt for længe. Ja, men det var vores flotte tag for i aften. Jeg synes faktisk, det blev rigtig sødt. I må op og købe nogle servietter. Jeg købte også nogle andre servietter. Det vil jeg godt lige vise jer. Fordi dem synes jeg faktisk også var søde. Skal jeg se, den kan jeg finde. Skal jeg se her. De er jo fantastiske til en eller anden baggrund på et kort. Prøv lige at se her. Så har man hele baggrunden på et kort. Ja. Jeg kan bare tage god påske væk heroppe. Ja. Sådan, se lige der. Så kan der stå en autocamper hernede. Det lyder da dejligt, Marianne. Vi må tage det op her, når vi kommer, når vi kommer så langt, at vi må være sammen, så må vi prøve at arrangere noget rundt omkring. Hvis I har lyst til det, så kan vi i hvert fald sagtens gøre det. Nå, men jeg vil sige tak for i aften, og så ses vi onsdag aften kl. 20, som så vanligt. Til et rigtig lækkert kort, som jeg jo har lavet. Så vi høres ved et eller andet sted ude fra den store verden. Jeg skal nok være der. Ja, det har jeg været før, Merete. Så det kan jeg sagtens. Nu er det så praktisk, at jeg har den der camper, så jeg kan rigtig nemt komme omkring. Så. Men vi ses onsdag. Og så snakkes vi ved. Hej hej.